Goddag, jeg hedder Inge. Jeg er frivillig patientstøtte fra Dansk Røde Kors. Inge er en af de ca. 50 frivillige, der arbejder som patientstøtte på Hillerød Hospital. Hej, Dagny. Hej, Inge. Kommer du nu igen? En gang om ugen er hun parat til at modtage patienter i informationen og hjælper dem med at finde vej til afdelingerne. Jamen, jeg synes, det er helt fantastisk. Tænk at komme herop og være nervøs for at komme herop, fordi man ved ikke, hvor man skal gå hen eller noget som helst. Så kommer man lige ind ad døren, og så sidder Røde Kors, og så viser hun mig vejen og det hele. Ikke? Ja. Ved du hvad, vil du ikke sidde herovre, så du kan se numrene? Hvis jeg ikke er ude at regne dernede, tak for hjælpen. I er til en stor nytte for os. Hvor er det sødt af dig at sige det. Det er en glæde at gøre det. Ja, vi er vældig glade for, at vi kan være med til ligesom at give patienterne den tryghed, at de ved, at når vi hjælper dem, så kommer det frem lige nøjagtigt, hvor de skal. Jeg synes, det giver mig meget at gøre lidt samfundsnyttigt. Hej. Goddag, jeg hedder Bernd, og jeg kommer fra Dansk Røde Kors og er patientstøtte her på Hillerød Hospital. Og jeg er her for at hjælpe dig. Altså det bedste for mig, det er den kæmpe glæde, det har givet for så mange mennesker. Vi får tilbagemeldinger fra patienter og pårørende, selv fra børn, som de har siddet og underholdt i skadestuemodtagelsen. Hvor jeg tænker på, at det kan skabe så meget glæde, samtidig med, at jeg ved også, at det glæder de frivillige, at de kan udføre den her opgave. Jeg synes, at det er helt vidunderligt at mærke den der glæde og den entusiasme, der er. Kan jeg få dig til at ordne det derovre? Jamen selvfølgelig, ja. Med lidt frisk vand? Det kan jeg love dig for. Jeg kan også se, at der er noget visendom bagved. Vil du have den snupper, jeg lige? Så klarer jeg den. Og du bliver pænt liggende, ikke når man løber nogen steder. Så. Det er bare det er fint med mig. Det er godt. Lige er den forlængede arm fra de pårørende. Vi er jo ikke sygeplejersker, og vi er heller ikke rengøringspersonale, men det er hjælp til patienterne, og primært dem, som måske ikke får så mange besøg i de pårørende. Sådan. Så, nu skal du se. Ja, skal du nu kan du se det, så bliver der ikke ballade med lille mor. Nej, jeg troede, du havde været nede og købe en ny buket, så længe du havde været væk. Det var jeg også ved at gøre, men det vil jeg droppe, ja. Grunden til, at jeg valgte mig til at blive frivillig, det var sådan set, at jeg efter 40 års erhvervsliv, med alt det, vi kalder hårdt arbejde og tal og hvad ved jeg, synes jeg ville prøve noget andet. Prøve at finde ud af, hvad er der inde i mig? Er der noget, jeg kan give? Altså hjertevarme, som det hedder på godt dansk. Så jeg en annonce i avisen, at man søgte rødskjorter, som det hed. Så jeg gik op og hørte om det, og fik at vide, det vi kunne gøre. Og så var jeg på prøve og blev interviewet om det her. Og så sagde jeg, det er lige mig. Det havde været sådan en win-win-situation. Vi har fået et tilbud til de patienter og borgere, som har brug for det. Og vi har også kunne invitere nogle frivillige ind fra et samfund, hvor de gerne vil gøre noget nytte, uden at de egentlig vil have et arbejde. Jeg tager det med hjem, at jeg måske gør nogle mennesker en lille smule mere glade. Nogle steder, der griner vi sammen og hygger os for humor med en, og det kan være meget sundt. Andre steder, der er det en hånd, man bare skal give til en patient. Jeg havde en ældre dame, som da jeg kom derind, så sagde hun, vil du ikke godt holde mig i hånden? Og så sagde jeg, jo, det vil jeg gerne. Ikke? Så tog hun fat om hånden, og så trak hun sig op, og så begyndte hun at grine og sige, så, nu sned vi sygeplejersken. Vi fik en lang snak, og mere skal der jo ikke til. Hun var glad. Så er der sgu lys forude. Det kan godt være, det bliver sidste gang, du skal sige farvel til mig. Det bliver svært. Det ved du godt. Ja. Det er jo gensynsglæde, hver gang man kommer. De er meget tålmodige og hjælpsomme, når de kommer ind her på hospitalet. Så vi er rigtig, rigtig glade for den indsats, de yder. Det skaber stor værdi. Altså, fagorganisationerne har jo været meget på mærkerne, specielt i begyndelsen, om det nu var sådan, at de tog nogle opgaver fra noget uddannet personale, eller nogle opgaver, som man normalt ansatte lønnet arbejdskraft til. Men jeg synes, at det er foregået rigtig fint forstået på den måde, at medarbejderne har været med fra starten til at definere, hvad det er for nogle opgaver, at de frivillige kan få lov at løse. Og de har været med til efter et år at evaluere projektet. Sådan så det var ikke bare noget, vi satte i gang uden at evaluere, men vi evaluerede, og så justerede vi det også. Det er fint. Stiller vi os lige lidt i kø her. Samarbejdet med personalet er utrolig godt. Og det er dejligt, og jeg håber, at det smitter af på patienterne, at de ligesom kan mærke, jamen, vi har det godt sammen, og det mener jeg altså også må være med til at give en tryghed, og at man siger, det er rart.
Altså ordningen med frivillige patientstøtter fungerer på fire forskellige områder. Og i og med, at det er jo et tilbud til afdelingerne om at benytte sig af ordningen, så frem de finder behov for det, så regner jeg med, at det bliver langsomt udvidet, men ikke kun i takt med, at afdelingerne har lyst til det. Men jeg mener, at de frivillige ordninger er kommet for at blive, fordi det har så stor en succes.